det område her har vi valgt at sige, at det skal hovedsageligt fældes manuelt, så der går en 3-4 mand og fælder, og faktisk de første, der har været på stedet og har fældet et par dage, inden at vi har sat en gravemaskine på, som har et klippeaggregat, som egentlig gør, at den klipper træer, i stedet for at de bliver skåret, så vi kan klippe dem helt ned ved bunden. Det er vigtigt for Tønder Kommune, at det er klippet tæt på overfladen. Gravemaskinen, den vejer cirka 15 tons, og skal færdes på arealerne uden at, hvad det hedder, uden at ødelægge mosebunden. Så der har vi fået konstrueret nogle køreplader, altså nogle store jernplader, hvor der er en bøjle på, som han kan fange og lægge foran sig, så han har sådan set en lille ø, han bevæger sig rundt på og kan bevæge sig omkring i området og samle træerne og trække dem længere og længere ind til det, vi kalder nogle balker, hvor at vores udkører kan køre. Det tager lidt tid, men på den måde så generer vi ikke mosebunden.